længe siden. Hvad er der sket? Vi havde ligesom et sammenstød med noget vejr. Du må undskylde, at vi sådan kommer brasende, Skyra. Vi tænkte, at vi måske kunne nette os lidt før Elvendale-ballet. Elvendale-ballet? Så skal der altså meget mere til. Mit klædeskab er ikke noget særligt, så I skal ikke have for store forhåbninger. Wow! Skyra, dit skab er vidunderligt! Ja, det er det. Nå, men nu skal I tage de ting på, som jeg vælger til jer. Og så går I model for mig. Hvad for noget? Jeg er mere den afslappede type, så jeg sætter mig bare og ser showet sammen med dig, Skyra. Oh. Bare rolig, Farron. Jeg skal nok vise dig, hvordan du skal gå. Emily, Elver, jeg venter. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg selv vil have valgt det her tøj, men... Chat med dig. Det ser pragtfuldt ud. Det her er altså ikke rigtigt. Ikke så meget snak. Bare vis tøjet. Hvis hun tvinger mig til at tage det her på til ballet, så venter jeg ude i slæden. Ej, hvor vildt. Skyra, må jeg tage den her på? Lad os se, hvad det er, Emily har fundet. Kom med, Skyra. Den har tilhørt din bedstemor. Hun må have glemt den gang hun plejede at komme her. Sejt! Total vintage. Vil du gerne have den, Emily? Skyra, ja. Tak, det er nok sød. Nå, men er I klar til ballet? Ikke for at være uhøflig, Skyra, men det er sådan... Vi kan ikke gå til bal i de her skrubskøre klude. Jamen, der er ikke andet. Jeg har smidt jeres gamle tøj ud. Jeg tror, jeg har en idé. Tøjet ser ikke mindre skørt ud, end det gjorde for 5 minutter siden. Jamen, du kan jo trylle. Hvordan vil du gerne have, det skal se ud? Hun har ret. Og Ira, du kan få hvad som helst ud af hvad som helst. Sikke en herlig visit. Jeg anede ikke, du vidste så meget om mode. Mange tak, Skyra. Vi kommer til at gøre en flot entré til ballet. Jamen, I ser jo ud, som I plejer.